På Djursland ligger der en lufthavn. Kan I have en fantastisk tur? En lufthavn, som gennem tiden har været så grueligt meget igennem. Aarhus Lufthavn og dens placering har været diskuteret i årevis. Tit er den blevet udskældt, fordi den ligger alt for langt fra Aarhus. Det er spørgsmål om placeringen af en eventuel ny storlufthavn her, der stadig er højaktuel. Men alle planer om at flytte lufthavnen er gang på gang gået i vasken. Men i går opgav Aarhus borgmester Flemming Knudsen ideen om en ny storlufthavn i Østjylland. I 2025 investerede forsvaret i lufthavnen, og det har skabt et økonomisk fundament for fremtiden. Forsvaret har brug for at sprede sine aktiviteter ud i alle dele af Danmark, også i større grad, end vi har gjort før. Derfor blomstrer optimismen på Djursland. Den er blevet erklæret død gang på gang, men der er faktisk masser af liv i Aarhus Lufthavn. Velkommen til Aarhus Airport.